Input til Damage Control film til Koberg Take 1. Mit navn er Per. Jeg er bager. Har været bager i 25 år. Jeg arbejder her på Koberg og har arbejdet her i 17 år. Vi står op hver morgen før 4 og bager brød, for at det kan være ude i alle butikker i Danmark før klokken 8 om morgenen, før butikkerne åbner. Vi er samtlige, der arbejder på Koberg, stolte af Koberg. Vi er stolte bagere med en stolt tradition. Sker der fejl? Ja, det sker desværre fejl. Og så længe vi ikke alle sammen i nord er udskiftet af robotter, så kommer der til at ske fejl. Kan en elektriker komme til at tabe et stykke ledning ned i en dej, når han er ved at reparere noget? Ja, det kan ske. Er vi ked af det? Ja, det er vi ked af. Vi er ikke vant til, at vi kan komme på forsiden af alle landets aviser, når en enkelt medarbejder laver en fejl. Der er ikke nogen endnu af vores medarbejdere, der er blevet fyret for en fejl. Vi har altid haft respekt for, at vi går på arbejde hver dag, og at der kan ske fejl. Det kan over det hele. Og jeg er med på, at vi helst vil leve i en verden, som er fejlfri. Og den kommer måske en dag, når robotterne kommer. Men så længe vi danskere går på arbejde hver eneste morgen for at tjene til dagens brød, der kommer det til at ske fejl. Vi beklager med hele vores hjerte de fejl, der er kommet til at ske i Koberg. Og for at vise, hvad det er, vi går og laver i Koberg, og hvorfor det kan ske fejl på en dansk fødevarefabrik, så vil vi gerne invitere hele Danmarks befolkning til at komme ud og besøge os. Og I får selvfølgelig en pose brød, eller en pose boller, hvis I stadig tør at spise dem. Vi laver dem dog stadigvæk af hovedsageligt dansk råvarer, og uden stofforkorter, og med alt kvalitet i top. Og vi vil komme op med en hjemmeside inden for det nærmeste, hvor dem, der har lyst, kan melde sig til og komme ud og få en tur og se, hvad det er, vi laver. Og endnu en gang vil jeg beklage rigtig, rigtig meget over de fejl, der har været, som ikke må ske, men som desværre sker. Og vi vil tage det her som et kald til, at vi skal gøre det endnu bedre. Vi skal lave endnu bedre produkter, og vi skal lave mindre fejl. Så jeg håber, at jeg kommer til at se jer ude på Koberg, og kan få lov til at vise jer rundt og vise jer, hvordan vi laver brød til jer.